Og velkommen til. I dag har jeg taget en kjole på, og det har jeg, fordi at det er dansedag. Vi skal danse, og selvom vi ikke kan mødes og danse til Annas fine dans i seniorhuset, så kan vi jo stadigvæk danse hjemme sammen eller hver for sig. Man kan jo danse med sig selv. Hvis man er så heldig at bo sammen med en, man kan danse med, så kan man jo tage vedkommende til en sving om. Hvis man savner en at danse med, kan man jo være lidt kreativ. Finde sin pude, sin dyne, sit tæppe, et eller andet. Det kan være dejligt lige at føle, at man får en krammer. Jeg slukker lige musikken. Fordi nu vil jeg ikke vise, hvordan man varmer op, men det vil jeg få Marvelous Marcel til. Han er rigtig god til at danse disco, så derfor så får I her en lille opvarmning med Marvelous. Mit navn er Marvelous Marcel. Jeg vil gerne vise nogle af mine favorit dansetrin, som stort set passer til alle festlige lejligheder. Inden vi for alvor går i gang, så lad os varme en smule op og få rytmen ud i alle muskler og led. Prøv at følge mine bevægelser. Music. Som der er festlig, skynd dig til dansegulvet som på jetski. Og så selvom du er ugly Betty med grimt hår, der ligner Cox spaghetti. For vi skal alle sammen være her på der rap koncert, det er hvad der sker. Rønt noget sted, ved benet er ved. Festen bliver ved i en evighed. Røst jeres barme og mormor arme. Spark i vejret, som om vi kan karate. Det her, det er hiphop og rubik. Jeg underviser privat og offentligt. Fang mig på min hotmail. Jeg kommer med en lækker cocktail. Af beats der banker, rimer ramser, lams og bamser. Bevæg de pussebanker. Marvelous Marcel. Marvelous Marcel. Nu er der rap koncert. Det er hvad der sker. Jeg kommer med en lækker cocktail. Alright. Nå. Jeg håber, I blev varmet godt op, og ellers så kan I altid gå ind og finde Marvelous Marcel's video, og den er noget længere, så derfor kan man blive varmet endnu mere op. Men det kan I selv rode med bagefter. Lige nu så vil jeg vise jer en anden video, fordi at alder er altså ikke nogen hindring for at danse. Og det er vigtigt at vide. Det næste klip, vi skal se, er en kvinde på 96, der i den grad forstår at danse. Værsgo. Fin, ikke? Hun kunne virkelig danse. Men det, der er fordelen ved, at vi sidder hver især lige nu, det er jo, at der er jo ikke så mange andet end dem, vi lige bor sammen med, der måske lige kan se, hvordan vi danser. Så have det sjovt. Dans på præcis den måde, som du synes, det er skægt at danse til. Lige den rytme, som du synes, det er sjovt. Det er det, der er det vigtige. Det vigtige er at få noget livsglæde, dans og bevægelse ind i vores hverdag. Det ser vi et eksempel på her. Værsgo. Hey, you got some to see,
Det vigtige i det her, det er ikke, hvordan du ser ud. Det er, at du får gjort det. Derfor så slutter vi af med en meget skør dans. Skuespilleren Jack Black, der danser. Dans jer glade. Ha' det godt.